En morgen med mig. Jeg starter lige med at sige godmorgen til min kanin. Ja. Og så gå ud og lave noget morgen. Lille fin. I dag vil jeg gerne forkæle min mor, så jeg laver æg og bacon. Eller ikke bacon, bare æg. Og det er røræg. Det eneste, du skal bruge 4 ingredienser for at få den lækker til. Du skal bruge letmælk eller minimælk. Nogle æg, det er lige meget bare for nogle du har. Noget peber. Og noget salt. Så jeg starter med at putte noget mælk i. Nej, noget æg i. Nummer 2 step er, at du skal putte noget mælk i. Og der, men rigtig branded æg er der ikke. På min måde, så synes jeg, det er ret lækkert med sådan en lille dråbe mælk i. For jeg synes, det bliver ekstra sådan lækkert. Så det ser sådan noget. Men gaffel. Det er nemmest i stedet for sådan et pikrør. Og så skal du i stedet for at dreje den rundt sådan her, så skal du bare dreje den tilbage. Så det gør jeg lige. Nu tilføjer jeg 3 streg peber og 1 knip salt. Så har jeg varmet panden op. Jeg drejer lige rundt, og så du kan, det er lige meget, hvad du bruger. Det er lige meget, om du bruger fast margarine, eller du bruger flydende margarine, eller olie, eller olivenolie. Men mig og mor, vi bruger bare lige flydende margarine, for det synes vi er nemmest. Så nu. Så nu påfører jeg det som en sådan rund cirkel. Ikke særlig meget, bare lige lidt. Hvis jeg sådan der, så tager jeg den her og prøver lige at få skrabet det sådan lidt rundt i kanterne. Bare lige for, at det skal sådan, ægget ikke sådan sidder helt fast. Så det gør jeg lige. Når margarinen begynder at sige sådan en sivlyd, så hælder jeg min æg på panden. Og begynder at prøve at skubbe i det. Nu kommer det op på tallerkenen. Og så er der cirka til måske 3-2 mennesker. Nu er vi snart done. Jeg putter det bare op på min tallerken og pynter det lidt. Tada! Og så putter man selvfølgelig noget pålæg på sin toast. Men det er sådan her, det endte med at se ud. Lad os smage på det. Tusind tak fordi I så med den her video. Short, eller så se.